Kåre, du har drukket juleøller i en mængde, der er ekstrem. Kåre? Kåre? Nemlig er det ingen problem. Nu er det jul i Angora, så skal vi sætte ned med hjem til mor. Eller mutter. Ja, det skal vi da, men også hjem til far. Nu er det jul i Angora, så skal vi fandme ud og score. Nej, det skal vi ikke, vi skal danse om et træ. Хутко небо сладкий горгорел. Hold da kæft, hvad er de siger i feje? Svin og trællepakagtig. Simon er en dum en, hva? Pretty face. Styr jer gryde, hår og tændstikben. Det er for tændstikben. Jeg har sunget sang og lavet mad med menneskelotte. Ja, nej, det fungerer overhovedet ikke. Nej. Nu er det jul i Angora, vi skal have mad med lort og bord. Nej, det skal vi ikke, vi skal have juleand. Nu er det jul i Angora. Ui, min mor is så slut i hår. Ja, det ved vi godt, det er ikke vores problem. Små problem. Røv, far! Røv, Rydum! Røv, Flemming! Jeg kun få hjælp mig med at pynte juletræet. Nej, det er så bare komme med en julehilsen til dig. Jeg er glad jul, far!